Jeg kan få 3 headshots. Jeg kan få 4. Vi hopper. Hvem løber hvor forresten? Forresten. Jeg løber B. Så det tager jeg. Jeg tager også B. A. Hop. Husk, der er en tunnel fra A til C. Vi skal passe på. Jeg er nede under, ikke? Jeg løber A. Løber på B. Men skal vi ikke bare prøve at grave os ned? Og man kan også cap C nedenunder, ikke også? Jo, det mener jeg. Der kommer en mod B. Han er ramt. Så er kun den ene. Ja. Han er her. Han er på punktet. Jeg kan ikke se ham, jeg kan fucking ikke se ham. Han er død. Gert er død. Hej til. What the fuck? Nice, nice. Jeg fik ham med naden, mand. Lykke, jeg er presset C. Der er mange. Han kommer ned Jeg til kan dig, simpelthen ikke se med det der buske der, mand. Hvor er det latterligt. Fuck, hvor er det latterligt. Det er nice. Det er nok fordi de spotter. Ja, det tror jeg. Det er rigtigt. Jeg har 2. Sørg for at holde dem. Det er rigeligt at have 2. Vi skal nogen over på A. Jeg løber mod A. Kom med. Prøv at holde C. A tabes. Yes. Ret hurtigt. Der er nok 2. Yes, ma'am. Kan jeg løbe med over? Jeg løber med over. Jeg tager tunnelen. Bynke, hvor skal du hen? Jeg står på C. Ja, jeg kapper ikke af. Der er nogen herinde. Ja, men nu er der altså en over hjørnet, venstre hjørne. Han er død. Godt. Der kommer en. Og hvor? Har jeg tøjet foran? Lort, sæt ud. Nej, ja. De kom 2. What the fuck? Det er lige drabstrid. Ej, det er tid. Altså, det er jo derfor, at de reviver mega hurtigt. Nej, nej, det var på respawn det der. Hold op. Oh! Skal vi prøve at løbe B? Næste, skal vi prøve at løbe B? For helvede, mand! Hvad sker der? Ja, lad os gøre det. Bynke, kom med. Få taget nogle punkter. Jeg er ben nu. Det er fuldstændig latterligt det her. Fuck, man kan slet ikke se. For helvede, der er en på B. Der er et par stykker. Tak. Revival. Så kom. Husk, hvis ikke vi var fuld ud, så smider de et medkit samtidig med. Hej, mand. Okay, jeg bliver ved A. Prøv at grave mig ned et sted. Jeg har spottet en. Der er flere. En direkte inde ved A. Jeg har spottet en på B. Sådan. Christ, det er svært at se dem i buskene. Ja, prøv at holde jer væk fra den B der. Hvis I kan. Kidding me. Han står lige der, men han står i en bus. Granat. Holy shit, 4 mennesker på B. Vi står og camper dem her. Vi løber videre om lidt. Pis. Kom nu, mand. Okay. Han har 9 fucking HP, altså. Og så går han hen og genoplever. Hvad er de andre punkter, hvis de har så mange på A, hedder det? Jeg har i hvert fald 2 på A. Ikke så mange på B. Over på C. Løb med, Ja. løb med. Bagfra. Ja, han er død. Jeg prøver at løbe brevet over C. Eller helt ud i kanten over på C. Er B clear? Ja. Totes. Det er meget bedre det her, dreng. Nedunder. Bagfra. Overfra A. Ja, gem dig. Heal. Over i en hjørne. Lad ham komme til dig. Jeg har ham så. Granat. Det siger helvede. Det er kun ham, der kan skyde den vej. Ej. Fuck, vi mister B. Jeg kan ikke holde B. Det kan jeg simpelthen ikke.
sidder en nedenunder. Hjørnet dernede. Og hold Jørgen. Bare han er død. Jeg kommer ikke død. Nu er Der han død. var en, der var død. Der sad nede i hjørnet. Kan han da være med af? Nej, så Eller- kommer en fucking tank. Ja, det var ikke. Jeg løber med bølge af. Ja, tag A. A og C er de vigtige. B er næsten muligt for os at holde. Der er 2, der er døde på B. Han står i hjørnet, han står i hjørnet. Wow, han står med siden til. Så vidt muligt hold jer væk fra B. Tak. Det skal være sidste. Det skal være det sidste, vi gør. Det er B. Men vi er 2 på B, tror jeg. Eller hvad? 2 ud foran af. Der er to væg. Så løb Så heller. kender vi på B. Jeg vil huske, du kan holde din defense inden for at heale mere end 20. Ja, det ved jeg godt, men jeg plejer bare De at kommer bagfra. Leslie. det er mere, når jeg En af healer dem fra hurtigt. B løber over på A. Vi skal ikke have B som første prioritet. A det er var- langt vigtigere. Hvordan fanden i helvede kan han bare vende sig rundt og smække mig, mand? Lort det spil. Fuck mig. Christ. Vi mister B. Det er okay. Vi skal bare have A. Vi skal bare have. Vi løber fra A mod C nu. Ja, han stod. Ja. De er nede under. Fuck, så er der en trap der, den har jeg ikke set. Kigget! Nej. Vi mister C. Vi mister C. Tue er der. Godt, Jesper. Det er fedt at se revivesene. Det er fedt at se. Fandme også. Trappen. Tunnel. Nej. Vil se. Fanden. Hvor dør du fra, Bønke? Tunnel. Jamen, det var det samme sted som Nikolaj. Jeg spawner på Lasse. Oh my god. Hvad ved dig? Jeg går spige. Objective Bravo has been neutralized. En bag en container ved Fik du ham? B. Jeg er død. Kan jeg blive revive? Nej, Nej. det er noget vi ikke. Der er en på C. Nej, han er løbet. Nej. Over i hjørnet. Nede under. Kan jeg blive genoplevet? Nej, vi er døde. Vi er døde på C. Yes. Nej, jeg er genoplevet. Perfekt. Kæft, det er godt. Lækkert, Jesper. Det er pisse godt, det der. Det er det, vi vinder på lige nu. Ej, det er så vigtigt, dreng. Der er ingen tvivl om det, de revives der. Kommer ind på porten. Bagfra. C. Jeg døde af Wraith. Sorry. Men det er bare fordi jeg prøvede at skyde ham. Genopleve, ja. Hvorhen, Jesper? Hvorhen? Der er ikke nogen. Jeg har dræbt ham. Fuck that, then. Nej, de kommer tunnel. Ja. Ja, tunnelen vil se. Fuck, jeg er nødt til at få skud. Kommer. En er oppe C. Det er bag dig, Leslie. Det reviver nok nede. Der er rigtig mange C, så kan jeg lige gå over hurtigt og have B. Ja, gør det. Jeg tror, de har Fuck. fokus på C. Der er bag. Jeg løber af. Han er står alene. nede under, Han de kappede står meget nede under. langsomt. Hvor er han nede under? Godt lavet. Fuck, lækkert. hvor er det Godt, vigtigt. drenge. Han glitcher. Porten vil se. Der kommer 2. Den ene har 15. Fra B mod A. Ja. Hvordan kan de kappe? De er nedenunder. Ja, de kan nedefra. Nej, pas på. Granat. Back. Objective Charlie is under our control. Er der nogen nede under? Nej. Tror jeg ikke. Der er en spotter, der løber mod A. Hvor løber bagom. Kapper der, Jesper. Ja, Kapper der. 2A.
3A. Tag B. Ja, skal jeg sige det. Jeg løber ud. Wow! Der er fandme Der mange. bliver på C. Hold C. Det er vigtigt, vi har et punkt. Sådan. Løgn! Det er fucking løgn! Jeg løber tilbage mod C. Godt, det er godt. Ah, okay, der er faktisk mange på A. De Så skyder vi har hinanden. B og C, så er det lige meget. Ja, B er vi ikke skal bare have forsvaret to. lige nu. Вот медпакет, возьми! Så hold øje med B, fordi den er åben endnu. Hvordan på dig, Jesper? Jeg kan ikke se nogen på A. De kapper B. Jeg kan ikke se nogen på B. Job på Kommer tagsene. nade til en C. Der er stadig en på B. Fuck! Åh, C. Nej. Så det er så i hovedet. Vi kapper A, vi Nu er kapper den A. ikke. I er i gang med at kappe af, ikke? Jo, vi har A nu. Vi taber B. Vi taber C. En oven på De C. to mand. En nede. Det er han reviver. En til. Jeg dræbte en på... der er en nede under stadigvæk. Han har 4. Der er en i hjørnet. Det er godt skudt. Tue var der også, hvis ikke jeg dræbte ham. Kan det blive mod? Nej, det er lige meget. Nej, det kan ikke nå det. Sorry. Der er ikke flere skud, skal jeg Ja, de står nedenunder. Der er 2. Wow, what the shit? Hvem har det? Skal vi have en til at løbe B? Hvis de alle sammen er over ved jer. Ja, jeg løber B. De står nede under trappen over i... selvfølgelig. Det her hjørne-agtigt, tror jeg. Det er fucking løgn. Der er stadig dernede. Revive mig, Nikolaj, hvis du kan. Hvor er du henne? Det er det, hvor du gjorde Ja. før. Der er folk Jeg på har taget C. Ej, det var så lækkert, det der, mand. Kæft, det er godt. Det er det, vi har brug for. Det er godt kommet på, som han siger. Værsgo, Leslie. Han er noget liv. Kommer B, C igen fra B. Fra porten. Jeg har dem, hvis de kommer ind. Bare lad være. Der er en, der er nede i Fuck, porten. A. 2 i hvert fald. Ja, vi skal have Bynke løb af. Ja, jeg er på vej. Jeg holder C. Jeg løber af også, så. Ja, Er de i tunnelen, eller hvad? eller på vej ned mod tunnelen. Jeg blev skudt lige der kom. Jeg irriterer dem over på B. Ej, det er ACOG side her. Jeg bliver sindssyg. Gutter, vi skal have A eller B? Vi skal have kappet noget. Vi er ikke langt nok foran til det her. Nej. Jeg løber med over ved B. На тебе! Медпакет, возьми! Der er en mere ved... Jeg er lige bag ved dig, Jesper. Der er stadig en på A-side. Hvor? Jeg løber bredt på B. Han død. Hvad bliver der sagt? Кидаю! Nej, du sagde ikke hvor. Sorry, my bad. Jeg får koordinater for Fuck, det, der mand. er 2 på B. De kommer mod C lige om lidt. Ved porten. Godt, har vi nogen på C så? Løb C, dreng. Hvorfor Der er kan vi en op mere, på der den B spawner. der? Hvorfor er vi på B nu? Ja, hvad laver folk på B? Undskyld. Ikke cap. Det er begge. Over på C. C er vigtig. Fuck, ja, så spawner jeg over på A. Nå. Der er en på A. Bader, Leslie. Har jeg fået ham på A? What? Han er imellem os lige pludselig. Hvordan fanden? Jeg prøver at sige bader. Ja, det gjorde du. Hvor mange er der? Så push. De har 13 tilbage. Vi skal ikke have roll cap. Det her, det er sindssygt dårligt. Det er sådan, de vinder. Fuck. Oh my Det god. fik han ikke lov til, det der. Jeg Døde prøver at han? snige B. Jeg prøver at snige B. Du er sgu da ikke død. Hvorfor reviver vi? Hvorfor reviver vi? Jeg er skudt en. Det er fordi, jeg stod... Revive. Hvis alle er døde, så revive. Jeg kan ikke revive dem.
Vi kan B. Pas på den der B, de er alle vejen. Bag fra B. Han er på tanken, Nice. Jeg tager C. Fucking counter knife. Der er en mere på sidet, lige på sidet. Ja, men altså, det kan jeg jo ikke det her. Det kan jeg godt. Vi har to nu. Ja, vi har C. Kom igen, de var 3-4 mand der. Ja, det De har 2 nogle ro på, dreng. Ro på. Ikke noget med hånd. Bare hold den af der. Hold 2 hardcore, lad tickets. være med at løbe andre steder. Vi skal holde hardcore. Jeg skal hjælpe af. Jeg kommer af. Der er 2 af. The fuck? Det er det ikke godt. Der er folk på C nu. En nedad. Stort ude på A. Vigtigt, drenge. Den er liv. Ja. Sådan! Sikkert spil. Åh, du kæft, det var tæt. Nå, det var lidt for meget overskud det her. Jamen, så er der ikke nogen, der er afgjort nu. Det er fucking 4 point. 4 tickets, mand. Ja. Så skal vi jo bare have 3, eller... Vi må magt få kring. Vi skal bare have dem under 196, så har vi vundet. No problem. Det var lige fuld cap i meget kampen. Vi fik da også nogle killer alle sammen, hva'? Det gjorde vi. Vi blev ridet også lidt den her gang, hva'? Det var lidt... Det er så vigtigt. Ja, det var så meget bedre. Men det kan blive bedre endnu. Vi skal løbe mere sammen, end vi gjorde. Ja. Og ja, så hvis vi løber sammen, så sørg for at få dræbt, og så er vi revived. Ellers er det bare free kills. Men der er nogle gange, hvor jeg reviver, hvis jeg står bag ting. For at lade jer tage skuddene, og så kan jeg gå frem og nakke ham. Det er også helt fint. Det- Også helt fint. Det er i orden. Bare du Hey, jeg var klar. Bare han ikke rusher dig, så... Kan vi Og det er så rush? Skyld på øje. Rush B! Så A og C igen. Den der B, den er simpelthen... Den har de for godt styr på, med de tanks, de står ovenpå dem og sådan noget. Okay. Jeg Nu løber står der af. ikke meget græs. Vi skal kunne tage B her. Ja, Bare derhen, hvor vi gør. Så tag den, men jeg løber mod A. det kan jeg også. To mand B. Skal vi ikke bare løbe under og bare satse alt på A? Jesper, det er dig og mig. Vi løber B. Vi vinder ikke noget ved at Okay. sætte alt på A, vi skal have mindst 2 punkter. Hvem tager C? Hvem kan Jeg tager C? C så. Godt nok. Så tager jeg fandme C. Nå, men det er mere, hvis alle sammen løb C, så kunne mange løbe under. Og så løbe over ved A og løbe op. Ja, Nikolaj, du løber under, jeg løber over. Jesper, du tager B alene. Ja. Okay. Tag lige B alene, ikke? Kom nu. Jo, jamen, jeg skal nok prøve, ikke? Jeg gør det. Ja. Jeg vil bare kaste en håndgranat der, hvor du dør. Det er ikke Call of Duty her, vel? Der er ikke meget, det dum på. Vi løber så hurtigt. Det der Og fitness så der. bare videre. We have control of objective Charlie. En død på A. Jeg er ikke alene på B. Jeg løber op udenfor. Ja, her, Lasse. Det er flere. Nej. Der er flere. Op. Okay. Der kommer en mod... En død Der kommer en til C, B og C. Jeg er inde på A. Objective Alpha has been Oh. neutralized. Vi har A. Godt. Jeg løber lige i der. Jeg løber ned til tunnel. Jeg løber tilbage til C. C bliver kappet. Der er en med A, en med A. Han er død. Det er godt, det der helt dig selv. Der er B. Lækkert, Pynke. Det er også bare ret, de står på linje. Jeg bliver bag. Og de står på linje. Der er en på B nu. Og vi har den her dreng ro på. Smoker A. De løber rundt ude ved mig. Der er folk ved mig. Der er 2 på B nu. Hvor er det hen? Er det B, eller? A, vi står sammen. Ja. Der er der. Fuck. Sig noget, Pynke. Der kommer en ved porten. Langt væk. Jeg kigger bare lige ud for at se, om der var nogen. Det var Hvad sker der, Nikolaj? Du står du derovre? Jeg prøver at gå rundt om. Vi får se os. Okay. Det kan godt se, du er gramt. Ej, nice. Han gik bare noget skød mig. Tak til Ej, jer. ham. Næste. Ej, det havde jeg overhovedet ikke Jeg faktisk. havde så heller ikke regnet med, at han bare lige skulle vente om at smække mig. Sikkert.
Sådan der skal det gøres. Tak. Der Det går var B i stedet for. Hold den her, Bare så. Der der er er en en her, port, Bygge. ja. Der er en her. I can confirm objective Bravo Er der det? now ours. Ja, der er 2 her. Hvor er han? Jesper? 3 her. Jeg kan bare se, at det bliver kappet, og vi er 2 her. Så de må være flere end os. Drop den på A igen. Jeg er meget glad for den A. Vi skal have kappet noget. Ej, han står på tanken, Jesper. Jamen, det der B skal I bare holde derfra. Nej, for vi har den. Længere. Vi må se. Ja. Nej, jeg rammer ikke noget. Jeg rammer ikke noget der. Hjælp mig, Nej, hjælp for mig. Jeg rammer ikke. fanden, mand. Jo, det gjorde jeg så. Kan jeg ligesom fornemme. 4-5. Ja, jeg rammer ham bare næsten ikke. Bare lige puste til ham. Nå, skal vi også se? Vi skal have den C. Jeg løber og se. Nej, tunnel. På tunnel. Det er altid tunnel. Abros. Nu vil vi altså alle sammen se. Vi passe på med det her. Nej, En oppe, jeg en løber. oppe C. Jeg har dræbt en på C. Jeg står dernede bagved. Ja, der. Det er godt, det der. Åh, fuck. Objective Charlie is Det er lige pludselig svært at holde. Hui! Jeg står lige her. Op på kampvognene. Der er en over ved mig, det. Nikolaj. Der er en over dig, Sjøt. Ja, jeg kunne høre. To på tanksene. Kigger ind på C. Der er en til. Jeg har 3 HP eller sådan noget, så lige op. Ja, Du har ikke nakket den sidste, vel? Nej, der er stadig en til. Står stadig på Der kommer tanksene. muligvis rundt om. Der er en. Kom ned. Der kommer en ned. Han er nede. Du har... Han har 9 liv. Nej! Nej, For shit. fanden, mand. Der er en her, der er en her. Der er 2 her. Tu er nede under på C. Fuck! Vi mistede A. Ja, jeg er væk, ja. Ah, Okay, de har alle nu. Jeg har alle. Hvad fanden sker der? Hvor lad os med en spot. Tak. Så kapper vi det lort. Det skal han simpelthen ikke have lov til. Jeg løber under over mod Der er en ude C. på porten. Ude på porten. Hey. Kappet den af der. Det er lækkert, drenge. der Bare kommer med en. det lige. Jeg Lever hopper der mod her. A. Bliver at se. Så der, mand. Nej. Skud igen. Oh my fucking god. 2 på A. Jeg kan jo ikke forlade se, altså. Jeg kapper lige B. Jeg gør det. Det er frækt. Fanden, mand. Kæft, jeg bliver flanket hele tiden. Ja, jeg kan ikke gøre noget. Der er i hvert fald 2 ved A. Men du er der så suspekt, altså. Hvor er du på B? Du er der så nederen suspekt. Hvor er det ulækkert, mand. Er der nogen ved C? Jeg løber under sammen med Lasse. Hvor vi har også B-dreng. Husk, vi skal have 2 mennesker på A og C. Stop den af der. Jeg skal bruge en på C. Jeg løber tilbage på C. Godt, Franke. Jeg prøver at presse af. Læg hinanden ind. Der kommer en over på BA. Der er en på sidet. En på A. Der er en på... Bynke, der er en på tanks ude ved B. Vi skal ikke udfordre ham. Hvor er de henne på... På side A. Jeg har dræbt 2 på A. Super B, har du dræbt ham? Ja. Okay, så er der ikke nogen. Jeg skulle lige heal, før jeg tog flytte mig. Ja, det er fint. Hvor meget kan du dække nedenunder? Objective Alpha has been taken. Recon Objective Alpha. Så er der bare lockdown. Bagfra. Ride kommer bagfra bag. Det er godt, Bynke. Godt. Drive. Tak. Frækt. Ej, når den der skyderanimation, den kører bare hele tiden nu. Ja, der er en med i porten, Bynke. Ikke mere. Læg Nej, lidt. jo. Han er revivet. Sådan. Jeg bliver på A lige nu. Ikke løb, Bynke. Jeg skal Ja, spawn lige på på dig. A. Lige på A. Kan jeg se nedefra. Objective Charlie. Lad være med at presse A for meget. Eller B for meget, undskyld. Ja, han er lige nede. Okay, han er så på porten. Fuck, jeg stod der. Han tog i liv. Der kom en flue. Hvor er det så irriterende nedenunder, mand. Der er en i midten, inde i midten. Bag.
Den ramte ham overhovedet ikke. What? Ej! Så Kedeligt. Har jeg taget eventuelt et sted hen, så jeg kan spawn på dig? Ja, det er Roligt, hvad man desværre lige ser her. mig. Jeg fik super bi. De står Ja. nedenunder og kapper, de kan ikke gøre en skid. Der kommer en op. Det var totalt. Det var Skynd dig men det var revive, totalt i Nikolaj. orden, Jeg har ikke det lavet han fik der. Det er totalt i orden. Jeg løber under mod C. Hvor Jeg prøver at blive på A. Ja, vi skal holde den af. Jeg har kun G18 på A. De står og camper, fucking. Oppe, se, jeg står bare og camper. Inde ved containerne. Hjørnet. Der er noget liv. Okay. Der er der bare lige pludselig. Han er væk. De er på C, de er på C. Nej. We've neutralized objective De Charlie. kommer forbi. We have taken control of objective Godt. Charlie. Bønke, du Løb løber af. tilbage til A. Det er vigtigt, det er vigtigt. Lad være at presse frem, I to. 3 mand kommer mod C fra B. 3 mand. Skal dem portene. Intet over på tanken. For suspekte ting. Jeg skal hjælpe Det er nedenunder. så ulækkert Nedenunder at C. kigge på. Der er 3 nede under C. 3 nede under C. Fuck, ja. Fik en. Nej! Corner derinde jo. Hvorfor bruger han 14 dage på at lade sit... Der er en i tunnelen nedenunder. Øj. Natter. Okay, jeg nåede ikke at gennem det. Okay, du er dødbygget. Det opdagede jeg ikke. Sorry, jeg så ikke noget. Der bliver jeg skudt efter A nu. De er oven på C. Ja, de er om på C. De er rigtig meget oven på C. Jeg hørte godt, Jesper. Ja. Gate. Bare for... For helvede. Men hvor fanden bliver skudt fra, mand? Nå, så kan jeg få et våben. Objective Charlie has been neutralized. De har C, tror jeg. Det er vigtigt. Nej, Nå, ikke. Nu fortsætter vi. den er rimelig rød. Jeg bliver på A. Ja, der er en her. Hvad? Der var Jeg er lige spawnet på jeg kan dig. ikke finde ham. Der er en i hjørnet også. Ah, Altså, er du blevet skudt efter, fordi jeg spawnede lige på dig? Der, man. Må gerne på løbe. trappen. Ej, må det fucking latterligt. Det er fucking skøjspil. Hvor træt er det pis. Neutralized. Jeg har set nu. Jeg er også snart færdig. Altså, kæft, mand, hvor er det lort. Der er mega Det er slidt under C. Er der nogen, der kan smide en medkit? Tak for det. Ja, jeg er på igen. Nate. Ja, der kommer mange ned til nu. Nej, men det kan ikke... Nej, Jeg, ydersiden af, der kommer en lige om Se, lidt. hvor Der Durant er er ovenpå. Se nedenunder. Og en ovenpå. Jamen, de wrecker os bare på det fucking site der, mand. Det er fandme klamt. Ej, det var klamt det der. Jeg kan ikke dø. Hvordan? Nej, så står han kraftedeme der. Den der. en død bag. Prøv lige at snige en B. Nu er det lidt heldigt. Høj efter. Der står alt for lige det her. Nej! Ja, de har det hele. Godt tænkt, dreng. Jeg kan høre, der er nogen, der kommer med mig. Hvordan kan han se mig, mand? En død bag. Og vi skal af. En eller anden skal af. De kommer sent tunnel. Ja, der er lad. Der er Ej, mere. Fuck! Han spawner derinde! Fucking
En af. Det spil her nogle gange. Jeg hørte ham slet ikke komme. Hvor? I den anden firkant. Hvis man kalder det det. Ja. I forhold til, hvor flade er. Ja, jeg er med. Det er bare ikke noget. Vi skal have et flag med. Vi skal have et flag med. Ja. Se tunnel. Ejst. Og står noget. Han skal fandme dø. Vi har ikke tid til det her. Videre. Flag er vigtigere end kills. Og så er flag. Hvilket flag løber vi efter? Jeg løber mod B, men ned mod C. Fucking Støde står bare der og camper, mand. Hvor er det latterligt. Og Turen står ned i tunnelen op og se. Åh, det var godt, vi fik strid. Hold kæft, mand. Han har bare dræbt os mange gange. Nej, så bliver skudt i Det gør ryggen. ham virkelig. Jeg synes, du må med mig, jo. Virkelig glad for at sidde for de tanks. Wow, de er spawnede bag os. Tak. Jeg forstår ikke, hvordan de kan spawn på os. Nej. 2 punkter, Og vi har- fedt. Jeg er bag nu. Ja, nu skal vi til at forsvare. Vi er lidt bagud nu. En A er mistes. We no longer control objective Alpha. Godt. Der er B, drenge. Hvad fanden sker der? Han ligger op på tanken og camper, altså. Jeg er død. Jeg er så fucking bøsse. Min mus stoppede med at virke. Fuck lort. En nede under ved C. Jeg er en på side. En på side. Ah, Jeg kapper af. 2. Lækkert. We are now in control. Jeg har endnu. What? Nej. Objective Bravo has been neutralized. En til. We control objective Bravo. Full cap, det er perfekt det her. Hold kæft, det er godt. Hold Jeg har folk på A. Ja, 3 mennesker på A. Får de. Vi får det igen. Bare Den får de bare. Lad dem bare få A. Der kommer nogen fra tunnelen. Er de oppe, eller hvad? ovenpå Nej, de er ved ikke op. tunnelen. Ovenpå ved tunnelen er der en. Han er slidt. Der kommer 2, 3 Oh my God. stykker. 3 stykker. Bad reaction time, though. Hvordan fanden kunne de få mig? Jeg bare op? Nå. Ja, de er på C nu, de er på C. Jeg er på A. Jeg er på A nu. Kapper A. Objective Jeg Charlie. prøver at forsvare B. Fuck, jeg er spottet nu. A er næsten kappet. Og vi har A. Take an objective Alpha. Vigtigt. Hvordan, drenge? Boom, tickets. What the fuck? Sådan. Nej. Godt lavet. Godt gutter. Godt gutter. Nej, det er et andet hold, der gør det. Ejst. Det blev tæt. Hvad snakker I om? Vi har da masser af overskud. Men fuck, det var en dårlig kamp af mig. Det var mig. Du havde virkelig en dårlig kamp.